kan bare den ikke hænge her. Ja. Ja, det er måske også dumt. Det bestemmer du, det er det faktisk. Ja, men der står her, den skal lige, den viser hver gang. Går ikke lige så hurtigt. Ja, det er fint. Jeg smider mig. Så har du fandt en bidder. Ja, for helvede. Ja, for helvede. Hold for helvede. Jeg kan bare se, hvor det er, at lignende ikke kommer i vejen for noget. Ja, det skal jeg også gerne se. Jeg kan bare stå det, så. Du tager labeller, Per. 250 til friendship. Han er... Hold, jeg kan lige finde, lige ned nu. Hvad skal jeg gøre? Jamen, så skal vi lige give. Jeg sejler. Jeg sejler. Ja.
Træk. Fuck! For helvede da!